Er du klar, far? Kom så, alle sammen op med hænderne. Kom nu, lad os holde fast alle sammen. Yeah, det er sådan, det kører. Finalen, homies og homegirls. Yo, jeg er på igen. Jeg kommer brasende. For det her talent kan fandme klare det. Det er kvalitet for pengene. Så tag og bliv hængende. Det er stadig kaldepip, der ligger stemmen til. Jeg fronter på dig med skarp skyld fra bagagen og fylder min kæft med 9 skud. Vil du smage dem? Ser mig som en crazy clown, som i Manesien. For jeg er den lyriske 9 miller som Clement. Så vil du have flad, så kom. Jeg er stadig on. Du falder om, før jeg når at lade min gun. Gider ikke at bade i punks. Så kom, jeg blænder dig rundt. Kom ved hjælp af min mund. For jeg æder dig rå, for jeg kan vende og dreje det. Med verbal overlegenhed. Så du pakker dit grej ned. Har ikke brug for dig. Skrid, bliv inspireret af det i P90'erne. Glemmer det ikke, jeg fornemmer det, når jeg pensler det. Så lille knæk, du burde ligge der. Den danske befolkning. Jeg er på igen, jeg kommer brasende. For det her talent kan fandme klare det. Det er kvalitet for pengene. Så tag og bliv hængende. Det er stadig kaldepip, der ligger stemme til. Jeg er på igen, jeg kommer brasende. For det her talent kan fandme klare det. Det er kvalitet for pengene. Så tag og bliv hængende. Det er stadig kaldepip, der ligger stemme til. Stadig en ung knæk, som gør det med stil. Jeg er 23, har 2 børn, jeg gør hvad jeg vil. Yep, jeg har kone og børn og kalder mig pimp. Tag mig som jeg er, for jeg tager det til enden. Stadig en ung knæk, som gør det med stil. Jeg er 23, har 2